Hej, jeg hedder Katarina. Jeg går på dans. Jeg bor i 12B, og jeg kommer fra Charlottenlund. Hej, jeg hedder Henry. Jeg er 15 år, og jeg kommer fra Kalundborg. Her på der bor jeg i hus 6A. Jeg går på borgersport. Hej, jeg hedder Signe. Jeg er 15 år gammel. Jeg er på sejlads, og jeg bor i hus 6B, og jeg er fra Hej, jeg hedder Josefine. Jeg er 15 år gammel, og jeg går på danselinjen. Jeg kommer fra Karlebo, og jeg bor i hus 12B. Hej, mit navn er Gustav. Jeg er 15 år gammel, og jeg bor på Frederiksberg i København. Jeg går på Adventure, og jeg bor i hus 8A i Ore. Hej, jeg er Julius. Jeg er 15 år og går på Ore. Jeg er på Adventure-linjen og bor i 12A. Hej, mit navn er Sofie Møller. Jeg er 15 år. Jeg bor i Kokkedal. Jeg går på danselinjen, og jeg bor i hus 8B. Hej, jeg hedder Sasha. Jeg er 15. Jeg er fra Jylland, og jeg er på sejlads og bor i 6B. Jeg hedder Sofie. Jeg er 15. Jeg bor i Esbjerg. Jeg er på dans, og jeg bor i hus 12A. Bonjour, je m'appelle Lucas. Hej. Jeg hedder Lukas, 15 år gammel. På Frederiksberg. Jeg bor i hus 6B og går på Adventure-linjen. Jeg hedder Nicola, 16 år. Jeg kommer fra Køge. Jeg bor i hus 8B. Jeg går på danselinjen og ja. Hej, jeg hedder Sofie. Jeg er 15 år gammel, og jeg bor i Fredensborg og Karlebo. Jeg går på danselinjen her på Ore, og jeg bor i hus 8A. Jeg hedder Jakob. Jeg er 15 år gammel. Jeg kommer fra Esbjerg. Jeg er på boardsport, og jeg bor i 6B. Hej, jeg hedder Ida Marie. Jeg er 15 år gammel, og jeg kommer fra Lyngby. Jeg bor i hus 8A og går på Adventure-linjen. Hej, jeg hedder Victor, og jeg er på boardsport, og jeg bor i hus 12B, og jeg kommer fra Nødebo, og jeg er 15 år. Hej, jeg hedder Bella. Jeg er 15 år gammel og kommer fra Strand. Jeg går på danselinjen på Ore og bor i hus 6. Jeg hedder Linnea, og jeg er 15 år gammel. Jeg kommer fra Vejle, og jeg er på sejlads og bor i 6B. Jeg hedder August, og jeg er 15 år. Jeg bor i hus 8A, og min linje det er Adventure, og jeg bor i Hørsholm. Det er Olof her. Jeg har holdt 20. Jeg går på boardsport. Jeg bor i hus 12B, og jeg bor i Esbjerg. Hej, mit navn er Laura Stenbjerg. Jeg bor i Charlottenlund, og jeg bor her på Ore i hus 12A, og jeg går på danselinjen. Jeg hedder Philip. Jeg er 14 år gammel. Jeg kommer fra Gentofte. Jeg går på boardsportlinjen, og jeg bor i hus 6A. Jeg hedder Sara. Jeg bor i hus 12A. Jeg går på danselinjen, og jeg kommer fra Humlebæk, og jeg er 15 år gammel. Jeg hedder August. Jeg er 15 år gammel. Jeg går på Adventure, og jeg bor i hus 12B.